Hvad så allesammen? I dag der er det sådan, jeg har hørt, der er nogen, der laver de her videoer, hvor man spiser en farve. Og jeg kan godt lide farven lyserød, så i dag der skal vi spise lyserød. Men der er ikke nogen, der har set den her komme her, fordi at jeg tænker, at vi skal gå all in på lyserød. Så ja. Lyserødt hår også, mand. Så kører det. Så pink and lyserødt hår. Ej. Nå. Så vi skal finde første ting, og jeg skal også lave nogle videoer i dag, så I ser jo egentlig bare over hver en dag, hvad jeg laver, Mr. Krykhusar. Så ja, lad os lige gå over og kigge i vores køleskab, jeg har derovre. Åh, hvad? Drikkejoghurt! Lyserød! Hvad fanden, drikkejoghurt? Så, prøv at se. Jeg synes, den er meget godt. Jeg har fået lyserød. Altså, det ser egentlig syg nok ud. Altså, det kan godt være... Nu skal man også tænke på, hvis man ser det ud på lyset af, hvis man ser sådan her, ikke jo? Så bliver det sådan her mere sådan... Passer med trøjen og sådan noget. Så det er nok godt med lyset også. Så hvis man siger... Når man lyser ned på mig eller noget, så kan man også se det bedre. Hvem havde regnet med, at LVM ville farve sit hår? Pink! Vi ses til næste klip. Hej hej. A few inches later. Yes, nu har jeg så filmet lidt, og jeg er lige blevet færdig, og nu sidder jeg lige og chiller lidt, inden jeg skal filme næste video igen. Der skal jeg også lige have filmet noget. Skal jeg filme noget til den serie, der ikke har været lagt en tid i gang. Gratis spil på nettet. Og nu skal I se noget lidt. Fordi næste ting, vi skal spise i dag, det er en freaking lyserød KitKat. Prøv lige at se, hvordan den matcher mit hår. Og selvfølgelig Mathilde kakao. Lyserød. Prøv lige at se. Helt lyserød. Fuck, den smager godt. Åh, jeg har ikke sprakt sådan en her i lang tid. Synes, det er fucking en god KitKat, det her, mand. Nøj, den er god. Jeg vil spise det færdigt, og så ses vi senere. Hej, hej. One eternity later. Jo, så er vi i køkkenet, og jeg skal lige med mig på igen, så jeg kan se, hvad fanden jeg skal lave nu. Vi er i køkkenet nu, og vi skal laks. Fordi at laks er jo lyserødt også. Nej, jeg snakker lige. Sådan der. Der er sådan noget sovs med, men det er jo rødt jo, så det må jeg ikke tage. Så jeg har fundet mit eje, som er lyserødt. Og det er chili mayo. Eller chili dip. Og så nogle rejer. Fordi de er jo også lyserøde. Og at drikke til. Der får jeg sådan en her. Ja, jeg viser lige, når det er det slut, når det er varmt færdigt. Yes! Og så blev laksen jo færdig. Øj, shit, man. Okay. Sådan der. Så smager vi på laksen. Det er godt. Jeg har aldrig smagt den her før, så det her det bliver spændende at se. Vi ser, hvordan den smager, det her. Prøv at se. I kan se, det er lyserødt i. Wow, fuck, det smager godt. Meget syrligt. Ja, jeg er færdig. Okay, som I kan se. Done. Og jeg er næsten færdig med den her. Yes. Men jeg har også noget I skal se senere. Og det er lidt sjovt, fordi det var lidt underligt, at jeg fandt det. Men det gjorde jeg. Så sidste ting, I kommer til at se i dag, det er en hemmelighed. Og det ser I lige om lidt, om 5 sekunder. Så vi ses i næste klip. 6.5 hours later. Og nu er der gået rigtig mange timer, og vi skal til sidste ting. Og overraskelsen er her. Lyserødt knækbrød. Og jeg tænker sikkert, hvad? Lyserødt knækbrød? Ja. Det er den sidste ting, vi tager i dag, og så har jeg selvfølgelig lidt af det her tilbage stadig. Så
Vi vil spise det her. Meget specielt. Stort på pakken, eller der var rubeder i. Smager ikke så godt. Det er lidt dårligt ved det sidste her. Krydpølsen redder det, men... Åh, ja, nu glemte jeg lige den her. Åh, nu kan jeg godt huske det. Jeg sagde, at den her smagte faktisk okay, men... Jeg synes faktisk, at den her Sunjoy, den smager motherfucking mærkeligt. Den smager virkelig meget syntetisk. Ja. Så er der ikke meget at sige herfra, end like den her video. Wow, der kom lige en liker der. Subscribe til kanalen, så LVM Squad kan blive større og større. Fordi det er kun jer derude, der gør, at LVM han bliver større. Så... Bliv ved med at subscribe til kanalen, og vis jeres venner den her kanalen her, og vis, at der er ikke nogen ligesom LVM. Altså, hallo, det er jo mig, og der er jo ikke nogen, der ligner mig. Så, ja. Jamen, så gør vi bare lige sådan her. Tager lige den der linse af igen. Så tak, fordi du så videoen. Så er der ikke meget at sige herfra, en Blue Field Guys.